Hej og velkommen til den her video i dag. I dag der skal vi lege gemmelejser med Orla her, min ven. Orla er nødt til at gemme sig. Jeg kommer til at skulle finde ham. Så ja, vi tænker bare at springe ud i det. Orla, gemmer dig. Yep, jeg tæller til 20. Ej, det er kun ovenpå, eller hvad? Kun ovenpå. Okay, så jeg tænker, at vi tæller bare lige til 20 her. 20, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og jeg skal finde ham. Så vi ser, om vi finder ham. Der er bare lige nogle børn i. Jeg tror måske, han har tænkt. Vi ses. Ja, vi ses. Det kunne være han. Her. Nej, det er han ikke. Hold lyd. Måske er han i klassen. Jeg vidste det. Jeg vidste det. Ja, okay. Nå, det var gemmelejen. Nu, hvis I vil se min ven finde, så kan I springe over på hans kanal. / Lille Gamer. Så er det ham, der skal finde. Så ja, det er det. Og så må jeg også lige huske at like og subscribe. Fordi jeg prøver. Vi har en konkurrence om, hvem der har flest abonnenter. Det har vi sgu da ikke. Det har vi nu. Vi ses.